Aarhus skal være en by for alle. Den skal være inkluderende og mangfoldig, ligegyldigt hvor du er og hvor du bor. Jeg bor i Aarhus Midtby. Det er der ikke alle, der har privilegiet af. Men det bør ikke være et privilegium at have en husleje, der er til at betale i Aarhus. Det skal være en menneskeret. Lige nu bliver rigtig mange billige boliger revet ned. Ikke fordi de ikke fungerer eller er i stykker, men fordi der bor for mange ikke-etnisk danske familier. Vores byråd har besluttet at rive boligerne ned. Det kalder generaladvokaten i EU for direkte diskrimination. Jeg kalder det racisme. Så mange beslutninger bliver taget ind på Rådhuset, og så få mennesker har så meget magt. Jeg vil gerne være en stemme for dem, som normalvis ikke har så meget at skulle have sagt. Det er nu, du kan sikre din indflydelse. Gellerup og Bispehaven er blevet systematisk tromlet af byrådet. Det kan vi ikke lade gå uhørt. Vi skal gøre meget mere mod racisme i Aarhus. Jeg hedder Isabella Heimann. Jeg er 21 år, og jeg stiller op på Enhedslisten til kommunalvalget i Aarhus Kommune. Stem på mig, så jeg kan være en stemme for dig.